Du tror ikke, jeg har prøvet det før. Hej Emilie Holt. Hvad synes du om Jakob Konnerup? Han er vel meget flink. Han er dygtig i skolen og super sød og lidt mærkelig til tider. Han har sådan lidt energiniveau, som jeg ikke helt har fundet ud af endnu. Han er venlig, imødekommende, hjælpsom, intelligent. Så ligner han jo en, der kunne leve af at være model. Han er en skidt knægt. Det ved vi jo alle. Og det er lidt svært at skulle have så mange timer sammen med ham. Det er faktisk lidt belastende. Jeg kan godt lide Jakob Konnerup. Hvorfor? Han er dejlig. Han er bare sød. Hvad gør ham dejlig og sød? Nu synes jeg, vi kommer i... Han er god ved børn og dyr. Og han kan spille musik, skrive digte og slå søm i og male lofter. Altså, jamen, jeg kunne blive ved. Der er masse fine egenskaber om ham. Ja, Jakob Konnerup, han er en af de drenge, man kommer til at tænke på, når man en lørdag aften drikker sig fuld ender i hegnet. Og næste morgen vågner og indser, at man er blevet voldtaget af dæren. Sådan en dreng, det er Jakob Konnerup. Han er en stor prut, og han kommer altid at ære mig. De er mega irriterende. Han er jo dejlig. Han er meget flink. Han er jo en rigtig god og pligtopfyldende dreng. Jakob Konnerup. Ja, vi var uheldige den dag, han valgte Skanderup Vesterskole. Det må jeg sige. Ham kunne godt undvære. Han er meget flink. Han kommer sådan tit og ærer en. Det er meget rart. Han er dejlig. Han er jo Konnerup, altså kommer over. Han er okay, eller? Ja, han er mere end okay. Han er den bedste. Han er sej. Hvad får du til at have den her holdning? Han spiller guitar. Jeg spiller guitar. Hey, Mads Bækgaard, hvad synes du om Jakob Konnerup? For en bøsrør, jeg hader. Hvad får dig til at udtrykke dig således? Han er en 2 gange min ostemad. Jeg synes ikke, det var i år. Jakob Konnerup, han har swag. Hvad synes du om ham? Ja. Han er en langhåret af. Jeg kan ikke lide ham. Han er meget muskuløs. Han er bare en fin fyr, det er han. Han har et flot fornavn. Og muskuløs er han i hvert fald ikke. Han er også sej, så... Nu ved du det, Jakob Konnerup. Jakob Konnerup? Hvem er det? Hvem er Jakob Konnerup? Jeg vil også gerne lige sige, at det kan godt være, at du ikke er helt over på... hvad skal man sige? Det er langt. Ja, på vores niveau. Altså, det første, der slår mig, det er jo, at han faktisk er en flot fyr. Altså, når man tænker over det, så synes jeg, han tager sig godt ud. Altså, han bærer det der rockstjerne-image flot. Med håret og de lidt pillede ben og alt sådan noget. Det synes jeg fungerer rigtig godt for ham. Jeg synes, han er en temmelig god værelseskammerat, og vi har det ofte temmelig hyggeligt sammen. Hvem er det? Synes du, han har noget fedt hår? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er noget fjasket fehår. Nej. Han er lidt langhåret. Er du fan af hans lange hår? Nej, det er jeg bestemt ikke. Jeg synes, han har noget sejt hår. Noget rigtig flot Bieber-hår. Det ligner sådan lidt Justin Biebers. Og det er faktisk også sødt fra nogle andre, som der har sagt. Det synes jeg er virkelig sødt. Det er vel også fint. Ej, det er mega tyndt. Er det ikke? Ja, det er nok det pæneste ved ham. Det er det bedste hår. Det er bedre end Bob Marley's hår. Synes du, han lugter godt? Det ved jeg ikke. Ja, han har lige været i bad i dag, så jeg fik lige en snus ham. Jeg har ikke været så tæt på ham. Nej, ikke. Nej. Nej. Det tænker jeg ikke helt. Jeg har ikke så meget lugtet til ham. Så tit lugtet til ham. Det ved jeg sgu ikke helt. Okay. Selvfølgelig altså. Ja, selvfølgelig. Det er en blanding. Han er god til at spille guitar. Ja, sådan cirka. Eller sådan, nej. Vidste du godt, han er unranked i League of Legends? Så må du godt... sådan dum. Han er virkelig den værste i verden. Vidste du godt, at han er unranked i League of Legends? Nej. Ændrer det din holdning omkring Jakob Konnerup? Fuldstændig. Han er fucking noob. Nej, men det er synd for ham.
Jeg kommer mig. Det har jeg faktisk en idé om, faktisk. Ændrer det din holdning til ham? Ja, meget. Jeg synes ikke, han er et særligt dejligt menneske. Tror du, han er god til videospil? Det er et godt spørgsmål. Nej, det synes jeg ikke, han er. Han stinker. Men han er egentlig en rask ung mand. Han skal nok nå at drive det vidt, men han skal lige klippes. Start a fight and know you'll go through with me. Turn around and fight, you stumble then